endnu en gang velkommen til Turnout. Kan I se sporet bag mig? Kan I regne ud, hvad det betyder? Yes! Gravmaskinen er kommet. Projekt Sø. Projekt Drengedrøm. Projekt Drøm, som jeg altid har haft. Vi går i gang nu. Nu skal jeg endelig have min sø. Yes! Det bliver så godt. Hvor langt vi når i dag, det ved jeg ikke. Det kommer til at tage nogle dage, det her. Det er en stor sø, jeg skal have gravet. Og, men som I kan se her bag mig, helt oppe i hjørnet, der er Flemming i gang over fra LPA-byg, som jeg har hyret til opgaven. Dem skal jeg nok komme ind på senere. Men Flemming kom i morges her lidt i 7. Man er jo håndværker, man starter tidligt op om morgenen. Og det første, vi ligesom gjorde, eller i går aften, startede jeg egentlig med at fælde nogle store piltræer, som stod herinde. De skal ikke være her længere, der skal være vand der. Dem har lige gravet rødderne op, og dem får vi lige lagt til side. Og så er han altså i gang helt oppe i toppen nu, der hvor vi skal have noget af alt det her jord op og ligge. Der er han ved at rippe muljordet af, sådan at når vi ligesom er færdige, så kan han lægge muljordet op i toppen, sådan at jorden stadigvæk er god at plante i. Fordi jeg har jo plan om, at hele det hegn ind mod naboen, det skal jeg gøre bredere, jeg skal have plantet mere til. Jeg vil bibeholde, skal man sige, åben over søen, så der ikke kommer alt for mange nedfaldsblade ned i søen. Men alligevel, så vil jeg gerne have udvidet hegn en lille smule med noget stedsegrøn, altså nogle nåletræer. Så, men projekt Sø er altså i gang nu, og det bliver så fedt det her. Jeg er så spændt på at se, hvor langt vi når i dag, men det kommer som sagt til at tage nogle dage. Flemming har været ude et par gange og snakket med mig om, hvordan vi skal grave søen. Og han gravede faktisk en sø for en kammerat her for et par dage siden. Eller det tog også nogle dage, det gør det jo, når man graver sådan en stor sø. Det kan godt være, en gravemaskine er stor, og det tager ikke lang tid at grave selve hullet. Men så skal man jo flytte rundt på jorden, og man skal planere det ud, så det ser godt ud. Og det tager så tid alt sammen. Men jeg er sikker på, at jeg har fundet den rigtige til opgaven. Og det her, det bliver bare kanon, det kan jeg også sige. Hvis I kan mærke min begejstring. Jeg har bare glædet mig så meget til det her. Det er meget så bare til starten af det her. Det bliver simpelthen kanon. Så, men jeg kommer tilbage i løbet af dagen og viser, hvordan det hele går frem. Det tager jo noget tid. Så på hængende. Lad os så komme i gang. Som I kan se bag mig nu, så er hele området på en rutte nu. Og nu er det tid til det første spadestik af selve søen. Så er vi i gang. Det blev bare så godt. Hernede i hjørnet, det her lille indhak hernede, der kommer hernede, der er min drøm egentlig bare, at vi får en 30-40, måske 20-30 cm vandspejl kun. Lige til der bare lige kan stå en masse dunhammer, så padderne rigtig kan suse rundt og hygge sig. Jeg er sikker på, at det bliver godt. Så er vi i gang, og som I kan se, så er vi allerede på vej nedad. Men okay, jeg sidder på knæ. Selvfølgelig laver vi ikke søkanten, eller søbredden, stejl nedad. Vi laver jo en skrånende kant hele vejen rundt, sådan at vi skal gode se padderne. Men prøv lige at se her. Jeg var jo godt klar over, at jeg boede i et område med sindssygt meget ler i jorden. Men prøv lige at se. Det er simpelthen en vær skøjtebane af ren ler, det her. Over det hele. Det er virkelig... Det er ligesom juledekorationsler, det her. Det er lidt mærkeligt. Men jeg håber, det holder godt på vandet. Om ikke andet indtil videre, så har jeg fået en skøjtebane. Men prøv at se hernede. Vand det er her allerede, så det bliver en værre ælde, kan jeg grave det her, men Flemming han er i gang, så ja, bliv hængende. Måske kan se her bag, sørger Flemming hele tiden for at gøre skrænterne skrånende, sådan at vi til gode ser padderne. Det var en af de vigtige kriterier for mig også. Det var, at vi får de her skrånende kanter, og det klarer han super godt, så det bliver godt det her. Det er jeg så sikker på. Ja, som I kan se, så er der lang vej nu. Vi har arbejdet på kanterne hernede, men vi mangler at grave alt det her. Så der venter mange skovfulde jord foran os. Ja, som I kan se bag mig, så kører det altså bare derudad, og jeg kan se, at vi har fået forstærkning. Der er også kommet rendegraver, der hjælper med at flytte jord, fordi der skal flyttes meget jord, fordi det er altså noget af en vandhul, jeg vil have. Og som I kan se,
så er der faktisk allerede kommet vand, men det er en værre slagmark lige nu, og kan se meget kaosagtigt ud. Men de har en plan, så det skal nok blive godt. Hold fast, hvor det går heroppe, mand. De graver og graver og graver, og det, der bliver spændende, det er jo, hvornår kommer der vand? Fordi nu her, der pipper det frem nede fra hullet af. Men hver eneste gang, han tager en skovfuld, så tager han også noget af vandet væk, kan man sige. Så jeg er meget spændt på at se i morgen tidlig, efter han er færdig i dag, hvor meget vand er så kommet gennem natten nedefra. Det bliver spændende at se, men ja, der er gang i den. Søens dybeste hul blev lavet. Lige der. 4 meter nede er vi. Og der er stadig bare lerjord og lerjord, og vand det pipler frem. Det bliver så spændende det her, men som vi kan se bag mig, så er det en ren slagmark. Men ja, det skal blive skidt, før det kan blive godt. Så de knokler videre. Så er den første gravdag over, og lad os komme og se, hvordan det ser ud. De har knoklet på i over 10 timer i dag. I morgen bliver der ikke gravet, så det bliver spændende at se, hvor meget vand der er i bunden i morgen tidlig. Og så fortsætter vi igen i overmorgen med at grave. Og jeg tror, det kommer til at tage en 4-5 dage at grave det her, for det er en stor sø. Og det går godt, det tager ikke ret lang tid at grave selve hullet. Det tager egentlig ikke ret lang tid, men det er fordi, de skal flytte jorden så langt væk. Og det er altså bare der, at tiden den bare bliver slugt. Men det ligner jo en slagmark. Lad os kigge på det. Ja, i morges var der jo en stor, flot græsmark her. Men det ser lidt anderledes ud nu. Det er jo det her lave område med helt lav vand på sigt, forhåbentlig. Der skal være her med masser af dunhammer og til padderne, og det var bare fantastisk. Og så på søen så, ja, rundt herover, den vej op og ned der og op der og rundt. Jamen, det blev bare fedt. Men der er blevet flyttet en masse jord op i enden, og så er de begyndt at grave ud for 11 år her. Og de gravede det ene dybe hul her på 4 meter. Nu skal jeg prøve at ikke glide, for det er altså bare ren ler det her. Men kan I se? Der er altså vand. Det ser ud til allerede nu, der er der omkring 1 meter vand nede i hul dernede. Så det bliver rigtig spændende at komme ud i morgen tidlig og se, hvor meget vand er der så kommet nu. Så lad os lukke for nu, og så ses vi morgen tidlig. I nægter at tro det. Men prøv lige at se det vejr, har jeg vågnet op til. Snevejr i april. Jeg er så færdig med snevejr for i år. Men sådan er det bare. Vi må vente på sommerfugle og fuglefløjt og solskinsvejr. Det er åbenbart en lang vinter. Men nu til noget mere spændende. Prøv lige at se der. Der er allerede en sø nu. En lille sø. Det hul der, det var jo 4 meter dyb i går. Og nu er der nok omkring 2 meter op til kanten. Så der er sådan 2 meter vand. Så hvad siger I? Skal vi lige springe i? Okay, er I klar? Bombe! Ej, okay, jeg gider ikke, men vi kan prøve en sten. Plop. Ja, okay, men altså, hvem gider bade i sådan et vejr her? Jeg er ikke vinterbader. Vi ses i morgen. Og så er det gravdag nummer 2. De kom i morges klokken lidt i 6. Der var jeg altså ikke ude, det må jeg indrømme. Det var jeg altså ikke. Men de er i gang herovre. Jeg kan se, at de har fået forstærkning. Fordi, som jeg nævnte for jer, så er det så langt, de skal flytte jorden. Så nu er der vist kommet gummigider hjælp, så det rykker. Lad os kigge på det. Men som vi kan se bag mig, så er der allerede en lille sø, så vand det stiger. Men som vi kan se, så er det i fuld gang. Men det er meget jord, der skal rykkes. Og jeg har lidt spor, jeg skal have jævnet ud på et tidspunkt. Så er vi halvvejs på gravdag nummer 2, så lad os komme og se, hvordan det går. Og man kan i hvert fald høre, at de knokler derudad, så det bliver spændende at se. Ja, man kan godt se, at der er nogle store maskiner, der er kørt herind. Der bliver lidt hjulspor, jeg skal have fikset bagefter, men ja, that's part of the game. Hvad siger I så? Kan I se, det bliver godt? Det bliver bare kanon, det er jeg sikker på, men jeg vender tilbage senere i aften. Så er gravdag nummer 2 overstået, og I skal lige se det her. Det ser totalt crazy ud. Puh, vi får snart regn, men lad os se på hullet. Prøv lige at se. I kan overhovedet ikke se på det her, hvor stort det egentlig er.
Men det er kæmpe. Jeg prøver lige at gå ned, så kan I prøve at se, hvor stort det er i forhold til. Prøv lige at se, hvor stort det er, og det bliver endnu større. Vi er jo slet ikke færdige endnu, men det bliver mega stort. Det er så fedt. Jeg ved ikke, om I kunne fornemme, da jeg stod derovre, hvor stor hullet egentlig er allerede nu. Men den bliver meget større. Det bliver så fedt. Og når den her sø, den engang er færdig, så giver det mig bare så mange flere fede muligheder for at lave de her videoer herhjemme. Fordi så har jeg både en stor sø og alt det, der følger med, og bækken og skoven. Så det er bare kanon. Men jeg vil slutte den her video af nu, for det er ellers blevet alt for lang. Så det her, det var del 1 af projekt sø. Følg med i projekt 2. Nej, del 2, den kommer snart. Men vi ses, kan I have det. Hej.